Jeg vil her vise, hvordan du laver en magisk ring med en lidt anden teknik, så du får de helt lige rækker, altså rækker, der lukker hinanden, så din farveskift bliver helt lige i kanterne, som på den her Noir-ranglebold. Mit garn, jeg bruger her til videoen, er noget meget tykt uldgarn, og jeg hækler med en nål 4,5. Så starter du som en normal magisk ring, hvor du har den lille ende herinde i fingrene, og så vikler du garnet om dine fingre, så det kommer oven på hinanden. Så tager du din hæklenål og tager under den første garn her, og tager det bagerste garn med tilbage. Og så det gør du samtidig med, at du vender rundt, så det lægger sig om nålen, og så holder du godt fast her. Og så har du den lille tråd her og ringen, som du tager ind i din hånd. Og så strammer du lidt til med garnet, der hænger på garnnøglet, og lægger om dine fingre. Og så laver du først en luftmaske, for ligesom at låse din magiske ring. Og så hækler du de 6 fastmasker, man oftest bruger. Der kan godt være flere, og der kan godt være færre, men lige til den her, det er oftest 6, man skal lave til kugler og bolde og stjerner. Så der laver jeg 6, 5, 6. Det ser sådan ud. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så holder jeg på min nål og trækker i den lille snor her, så den trækker sig sammen. Og så holder du lige fast i den magiske ring med dine fastmasker og har garnet om fingrene. Og så i den første her, der laver du en kædemaske for at trække den her runde sammen. Sådan. Og så laver du en luftmaske for at komme op på næste række. Sådan. Og så har du det der, det var min kædemaske. Så det var min luftmaske og kædemasken. Og så tæller jeg herfra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det der er den første maske, jeg skal hækle i. Så der hækler jeg skal lave udtagninger i dem alle sammen, og det betyder 2 fastmasker i hver maske. Så jeg hækler 2 fastmasker i denne her. Og for ligesom at holde styr på dine masker, og hvilke du skal springe over, og hvilke du ikke skal springe over, så sætter du en maskemarkør i den allerførste, for så ved du, når du kommer hertil igen, at det er den første. Og så hækler jeg ellers udtagninger i de sidste masker her. Og så nåede jeg her til enden med den 12. Og det er meget vigtigt at tælle, for den kan jo godt snyde den kædemaske, jeg lavede her. Fordi den ligner en normal maske, der skal hækles i. Men det var den kædemaske, jeg lavede for at trække den inderste række sammen. Så den springer jeg over, og det var luftmasken for at komme op på næste række. Så den springer jeg også over. Så jeg skal hækle i den her, hvor min markør sidder. Så jeg fjerner min markør. Og som tidligere række, så sætter jeg en kædemaske i den første her igen, for at trække den her række sammen. Sådan. Og så laver jeg en luftmaske for at komme op på næste række. Og så hækler jeg igen i den maske, som er min første maske. Den samme min markør sad i, og den samme jeg satte kædemasken i. Og hækler. Nu starter jeg med en udtagning. Og sætter min markør igen i den allerførste maske. Og så hækler jeg en fast maske, en udtagning og en fast maske, og det gør jeg hele rækken rundt her.
Og så nåede jeg til enden med den tredje række, og har igen de masker, jeg skal springe over, som er min kædemaske fra sidste række, og luftmasken for at komme op på den her række. Og nu vil jeg vise, hvordan du laver et farveskift. Så jeg skal have afsluttet den her række. Og det gør jeg ved at lave en kædemaske i den første, for at trække de rækker sammen. Og så laver jeg en luftmaske for at afslutte den, for at låse den. Og så klipper jeg garnet her. Den trækker igennem, og så låser jeg lige med luftmasken. Trækker lige den der sammen. Og så tager jeg det garn, jeg vil skifte til, og det er også et meget tykt uldgarn, jeg bruger her. Så det er lidt nemmere at se, og lægger det om mine fingre, som man foretrækker. Og så plejer jeg altid at sætte det fast i den kædemaske, jeg havde her. Og jeg ved, at det her det er kædemasken, fordi min luftmaske sidder oveni der og låser. Den sidder inde i den der. Så jeg tager snoren, jeg har om fingrene, og hækler det fast. Tager den om. Sådan. Så låser det fast, hiver lidt ekstra, og laver en luftmaske for at komme op på rækken. Og så hækler jeg det antal udtagninger og fastmasker, jeg skal bruge til næste række. Og her der er det en udtagning og 2 fastmasker. Så jeg hækler en udtagning her. 1, 2. Og så sætter jeg maskemarkøren i min første maske, så jeg ikke bliver snydt af den luftmaske, som sidder her bagved. Og så hækler jeg ellers hele vejen rundt med 2 fastmasker, 1 udtagning, 2 fastmasker, hele vejen rundt. Og de sidste 2 fastmasker her. Og så skal jeg igen trække den her række sammen, så jeg ikke har det gap her, og kan hækle videre på næste række. Så jeg fjerner min maskemarkør her, og hækler en kædemaske i den maske, for at trække den her række sammen, sådan, og laver en luftmaske, og så er jeg ellers klar til at hækle videre med de rækker, jeg skal bruge. For lige at vise forskellen fra, når du hækler med den her teknik, og med en helt almindelig spiralteknik, har jeg lavet en lille start her, hvor man kan se, at det er ret tydeligt, at der kommer sådan et hak fra, hvor du skiftede farverne, til hvor du så kører rundt. Hvor den her er helt lige i rækkerne. Og det er egentlig alle rækker. Så det er altså den teknik, du bruger, hvis du vil have helt lige rækker.